Mit navn er Michael Lund. Vi befinder os på Rømø, nærmere bestemt restaurant Diet, som ligger i Enjoy Resort, som er et wellnesscenter her på Rømø. I sommerferie og i de forskellige skoleferier, der bestræber vi os på, at der kommer mange familier, så der kører vi en stor børnebuffet. Familiebuffet kalder vi det, hvor der både er til voksne og børn. Uden for de sæsoner, der har vi meget, sætter vi stor ære i gourmet-mad. Fransk inspireret. Vi har 2, 3, 4, 5 retters gourmet fra onsdag til lørdag. Selvfølgelig i weekenden har vi lidt ekstra retter i forhold til de øvrige dage. For eksempel onsdag, der har vi noget, der hedder en onsdagsklassiker, hvor vi kører sådan lidt klassiske danske retter til en overkommelig pris. Vi har jo et stort naturområde her, og vi har vinduer hele vejen rundt, så vi kan faktisk følge alle 18 huller på golfbanen. Så den sætter jo stor mærke på restauranten. Vi har rigtig mange golfspillere i området her, også som bor som aften, og som har hus her i området. Så mange af dem, det er naturmennesker, der kommer her, som elsker grønne områder og gå ture. Og så har vi jo Diet hele vejen rundt om golfbanen, som er et meget besøgt gåsted for folk, der vil ud og gå en tur. Jamen, vi er et stort center her, så vi har mange forskellige ting her. Vi har både bowlingbane i kælderen, og der har vi også poolbord, og vi har lejeland. Udover det, så har vi også et stort svømmeland, hvor der er muligheder. Vi kan tilbyde både fester, konferencer, selskaber, både privat og erhvervsmæssige hensigter, hvor vi kan stræbe menuer og buffeter efter gæster ønsker.